Hjorten kommer fra det store træ i baggrunden, ret imod mig, og kommer til syne lige nu, lige midt i billedet. Der er den, og så står den og æsser. Hold da kæft. Det var vildt. Jeg skød den lige i ryggen. Ja, det var så her, jeg sad i den gamle hugsit i slugten. Og nu må vi se, om vi kan finde hjorten. Jeg har spændt kameraet oven på riffelkiggeren. Men det var bagved. Og kæft, hvor han fejede. Nej, det er min første kronhjort. Gud ved, hvor stor den er. Jeg tror ikke, det er noget kæmpe trofæ, men den overholder garanteret konsortets regler om noget andet. Det var herhenne. Hen omkring ved det her træ. Der ligger den sgu. Der ligger den. Der ligger den. Hold da kæft. Jeg må være død. Jeg kan godt give den et fangskud. Nej, det er sgu ikke nødvendigt. Nu må jeg sgu gøre. Hold da kæft. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En 10 ender. Nå, for helvede. Så aflader vi bøssen. Så skal der ringes efter hjælp. Juhu!